Hvor er kanalen henne? Kanaler. Der. Prøv at se, jeg er grim lige nu. Prøv at se, jeg kan gøre sådan her. Er du begyndt at optage? Ja. Nå. Jeg gør sådan her. Jeg ligner sådan en alien. Vi skal danske mig lidt meget med det. Og det er ikke bare hyggelig info. La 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 la. Prøv at se det med det. Sidder computeren igen. Det er så meget igen nu. Jeg keder også rigtig meget. Ja. Yeah. Nordisk film. Prøv at se. Jeg føler mig som sådan en gangster nu. Hvem er det, så sender? Det der er en, der hedder Nikolajs, og det der er en, der hedder Emilius. Okay. Farvel.